Yes. Atomkraftværker udgør faktisk en rigtig stor del af verdens energiforbrug. På verdensplan udgør det 10%, og i Danmark udgør det 20%. Hvis vi tager udgangspunkt i et atomkraftværk, der hedder Forsmark, som ligger i Sverige. Det åbnede i 1980, og det har 3 reaktorer og producerer mere end 3.000 megawatt. Og det svarer altså til 1.500 gange mere end en enkelt vindmølle gør. Vindmøller og kraftværk har det til fælles, at de begge to er CO2-neutrale. Men til gengæld har atomkraft så den ulempe, at udleder radioaktive stoffer, altså det har radioaktiv affald. Yes, radioaktive stoffer kan karakteriseres ved, at deres atomkerne henfalder spontant, og derved omdannes de til andre grundstoffer, samtidig med at de udsender stråling. Stråling er i stand til at omdanne andre atomer til elektrisk ladede ioner, og derfor kaldes de også ioniserende stråling. Radioaktive stoffer er farlige, fordi de udsender stråling med så høj energi, at strålingen kan rive elektroner, atomer eller molekyler, så de bliver elektrisk ladet. Radioaktive stoffer kan deles op i 3 grupper. De kan deles op til lavradioaktive, mellemradioaktive og højradioaktive stoffer. De lavradioaktive stoffer, der går der cirka 3 år, før at stoffet ikke længere er farligt radioaktivt. Og for de mellemradioaktive, der går der 20.000 år. Og så for de højradioaktive år, der går der cirka 0,5 million år. Før at stoffet ikke længere er farligt radioaktivt. De lave- og mellemradioaktive stoffer kommer for meste fra industri og medicinalbrug, hvor til gengæld så at højradioaktive stoffer, de kommer så fra enten atombomber eller atomkraftværker. Yes, her på det også lavet billede kan I se en model af en metode, man bruger til at gemme det radioaktive affald på. Man gør det ved, at man graver flere 100 meter ned i jorden, og så graver man gange ind, hvor man så putter det radioaktive affald ind, og så bagefter så lukker man gangene til med ler, for at forhindre vandet i at trænge ind. Og det kan I også lige se et lille forsøg med her. Advarsel. Syg teenager i næste klip. Okay, det er Anna her. Vi har om affaldsstoffer fra atomkraftværker. Og så det her, det er sådan en generel model for atomkraftværker. Men hvis man tager den her ud og skifter det ud med for eksempel normal fossil brændstoffer, så har man det, at man brænder det her. Og så vil den her del mere eller mindre være det samme. Det er bare en reaktor, der er sat ind som sådan en primær energikilde. Så den måde, det fungerer, det er, at inde i reaktoren, der foregår der en atomar kædereaktion mellem neutronerne og et radioaktivt materiale, det kaldes fission. Og så inde i reaktoren, der bruges isotopen uran-235, der gerne vil af med nogle af de overskydende nukleoner. Det sker naturligt over tid, og det kaldes henfald. Her der er der et isotopkort, og der kan man så se, at det henfald, der er her, det er alfa-stråling. Det vil sige, det udgiver hen over henfaldstiden. Man kan også se her, at det har en halveringstid på cirka 0,7 milliarder år. Når uran-235 så bliver ramt af en neutron med den rigtige hastighed,
så bliver det så ustabilt, at det ikke kan holde på sin form mere. Og det der så sker, det er, at det danner krypton 89 og barium 144, som også er isotoper. Og udover det, der danner det også de her, det er bare neutroner. Men det der så sker, det er, at de her neutroner så bliver ved med at blive skudt ind i uran 235 og danne videre, og det kræver så en masse energi, som bliver omdannet til varme. Det er en kædereaktion. Det der så sker, det er, at for at der ikke kommer alt for meget energi herinde, så at reaktoren den får et meltdown, hvilket kan være rigtig farligt, så er der de her stænger, som kort fortalt absorberer nogle af de her neutroner, så at der ikke, så det er en mere kontrolleret fission, der sker, så kædereaktionen ikke bliver ved med at forekomme igen og igen og igen ukontrolleret. Så herover der er der en vandtank, og det der så sker, det er, at inde i reaktoren, der kommer en masse energi, som så varmer vandet i den her vandtank op. Og det der så sker, det er, at det vil sive op i den her tube, og så komme ned i en turbine, og vi har lige her, fordi der er et skift i tryk fra vandtanken og hernede, så vil det blive trykket igennem et trykrør, og så kommer det herned med en dyse med en nulventil, det vil sige, at der er sådan en lille hul, som tvinger vandet til at komme ud af en meget større hastighed. Også fordi, at der er tryk fra røret, så det vil blive sprøjtet ud med en rigtig stor hastighed og med rigtig meget kraft. Så er der de her skovlblade, som den så vil ramme og få hele det her hjul til at køre rundt. Og så vil det være en stang, der så kører ud og op til generatoren igennem her, som så gør det, den her energi, der er inde i turbinen, det vil omdanne det til brugbart strøm, og så vil den her generator sende det ud til en omformer eller direkte til et elnet. Og så det vand, der er herinde i turbinen, som bare er nede i det her kar nede i bunden, det vil så sive ned i den her kondensator, som så omdanner det til normal vand igen, og så kaste op i vandtanken igen. Det kræver at drive et atomkraftværk. Det er selvfølgelig uran 235, som er den primære energikilde, der bliver brugt til at drive kraftværket. Og de største producenter er Kazakhstan, Canada, Australien og Niger. I alt blev der i 2013 udvandet 59.000 ton uran ud fra de lande, som blev brugt til A-kraft. Og så i forhold til, hvor de placerer os belægningen, det er meget vigtigt, at de steder, man sætter atomkraftværker og vælger at bygge dem, at det er steder, hvor det ikke kan blive oversvømmet, fordi det kan have konsekvenser for selve kraftværket. Det kan ødelægge en masse ting. Og så i forhold til, hvor effektive atomkraftværker er, den mængde energi, der frigives fra et atom i fusionsprocessen, er omkring 10 millioner gange større end afbrænding af fossile brændstoffer. Det er så at sige, hvis vi har for eksempel olie her, og vi har uran her, så 1 gram uran vil danne 10 millioner gange mere energi i forhold til 1 gram olie. Og i 2021, der lavede atomkraftværker på verdensplan 2.700 terawatt. Det svarer til cirka 10% af verdens strøm, som udelukkende var af grøn energi.